forbered dig på en fantastisk rejse. Vi er Danmarks mest erfarne scorefirma. Vi har holdt scorekurser siden 2006 med mere end 200 deltagere. Vi har holdt mange foredrag, været i pressen og hjulpet singlerne i både Singleliv og Zulu Love Camp, samt deltaget i aftenshowet kendt for DR1. Vi har et unikt forløb med stærke kommunikationsredskaber. Lær at connecte og skabe fortryllende tiltrækning med en seksuel vibe i løbet af no time. Vores weekendkursus er det mest gennemtestede forløb i hele Danmark. Alle har fået succes. Hvad vil du gerne opnå? Tilmeld dig nu. Morten var med i 4 timer. En uge senere var han sammen med en pige. Forløbet starter med, at du modtager vores forberedelsesmateriale. Det er en stærk hjælp til dig, så du klæder godt på med værktøjer, inden du starter på kurset. På kurset gennemgår vi alt, hvad du skal bruge til at tiltrække kvinder, connecte med andre mennesker og tage din personlige udvikling til det næste niveau. Det er en investering i dig selv. Spørgsmålet er, er du det værd? Du kan opnå fantastiske resultater. Det er dit valg.